Mit navn er Victoria Nosham. Jeg vil i dag gerne fortælle videre om de her vitaminer og mineraler, som jeg har lagt en anden video op omkring, hvor jeg har fortalt omkring stofskifteproblematikken og vitaminer og mineraler. I dag vil jeg gerne tale om min yngste datter, som er autist Asperger, som har ADD og som har lidt rigtig meget af angstanfald i sine yngre dage, som i rigtig meget. Vi snakker rigtig meget. De her produkter, som jeg har snakket rigtig meget om i en tidligere video omkring mig selv og mit stofskifte. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen, sådan, så du kan gå ind og kigge på det, fordi der laver jeg en lidt mere dybdegående beskrivelse af, hvad de her produkter kan, og så videre, end jeg gør i den her. Min datter er som sagt Asperger og har lidt rigtig meget af angst. Det er jo den her klassiske fortælling om, at hun er vokset op som barn og har været lidt anderledes end de fleste børn og har haft svært ved at trives i skolen. Og jo ældre hun bliver, jo sværere bliver det at være i livet, og hun kæmper igennem skolegangen og oplever, at det bliver sværere og sværere for hende at være i sociale sammenhæng. Det bliver sværere og sværere for hende at gennemføre uddannelser. Hun prøver alt, hvad hun overhovedet kan. Vi når hen til teenagealderen og bliver nødt til at have et skoleskift, fordi at tingene crasher rigtig meget for hende. Vi er ikke på daværende tidspunkt klar over, at hun lider af angst, og hun rent faktisk har en anden personlighed, vil jeg sige. Det, der sker, det er, at hun vil så gerne ud og opleve verden. Hun er jo fyldt med livsmod og gerne vil en hel masse ting, så hun går ud af 9. klasse. Hun får sig et job ret hurtigt i Fakta, vores lokale Fakta hed det dengang, fordi hun rigtig gerne ville være udvekslingsstudent. Hun vil rigtig gerne rejse til Indien. Det var hendes største drøm. Kom til Indien som udvekslingsstudent, og hun ville gerne gå kunstvejen der, så hun skulle finde en skole, som havde ligesom de kunstneriske veje. Så hun bruger faktisk cirka et år til at lande på at spare penge sammen til at komme på en udvekslingstur til Indien. Hun kommer afsted, og alt er fryd og gammel, og hun kæmper hårdt. Og som teenager sover hun også rigtig meget, når det er, at hun ikke ligesom kæmper de her ting. Og på daværende tidspunkt, der tænker jeg jo som mor, at jamen, det er meget almindeligt. Den her teenage alder, som har brug for rigtig meget søvn, samtidig med, at der også skal udrettes en masse ting. Hun tager afsted på den her rejse, kommer hjem igen og er tonsesyg. Det første, vi ligesom konstaterer, det er, at hendes stofskifte er helt oppe at ringe i den høje ende. Og jeg er jo stofskiftepatient, diagnosticeret stofskiftepatient på det tidspunkt, så jeg kender jo alle symptomerne et eller andet sted. Så det første, vi får gang i, det er jo selvfølgelig noget læge. Vi får noget medicin til hende, som gør, at det slår hendes stofskifte ned, og så bliver det for lavt. Og derfra, der starter udfordringerne for hende. Hun er træt, hun oplever angstanfald. Det er sådan noget, det begynder at komme. Det kommer også i Indien, og det var noget, som egentlig havde stået på et stykke tid, men noget, som hun havde undertrykt hele tiden. Og når man går og undertrykker et angstanfald igen, så kommer der på et tidspunkt, hvor det kommer ud i lys lue, og hvor det bliver kronisk på en eller anden måde, og hvor det simpelthen bliver næsten ustoppeligt. Og der havner hun selvfølgelig hen. Så hun tager en rejse, der siger spar 2, med altså totalt nede i kulkælderen. Vi er helt dernede, hvor det er sådan, hvor jeg sidder som mor og tænker, hvad skal der dog ske her med min datter? Kommer under kommuneregi, fordi hun kan ikke varetage et arbejde, hun kan ikke varetage en uddannelse, så hun kommer noget, der hedder Brobyg i cirka 2015, 16, 17 stykker deromkring, hvor man tager de her unge mennesker ind. Det var et forsøg, der kørte på daværende tidspunkt. Det eksisterer ikke mere den dag i dag. Men det var et forsøg, der eksisterede på daværende tidspunkt, hvor man tog de her unge mennesker ind, så man ikke rigtig vidste, hvilken kasse skal vi putte dem i, hvor skal vi putte dem hen. Fordi at intelligensen fejler ikke noget, hovedet fejler ikke noget på det plan, men der er nogle andre ting, som slet ikke kan få det her menneske til at fungere. Og hun går på det her Brobyg
system i cirka 2 år, hvor det handler om at have en mentor tilknyttet til sig hver evig eneste dag. Og i starten, der var hendes angstanfald så store, så hun blev nødt til at få kørekort allerede som 18-årig, fordi hun var ikke i stand til at tage offentlige transportmidler. Det var hun ikke i stand til på daværende tidspunkt overhovedet, fordi at det sendte hende direkte i et angstanfald lynhurtigt. Så hun fik lynhurtigt sit eget kørekort og fik lynhurtigt sin egen bil. Hun startede på det her brobygning, som var på en ZPC-bygning i Næstved. Og hendes tilstand var på daværende tidspunkt, at hun kunne køre ud og parkere bilen på parkeringspladsen, men hendes mentor blev nødt til at komme ud og hente hende og følge hende ind på den her skole her. Og hun havde brug for at sidde på den bagerste plads i klassen, fordi at hun skulle ikke have nogen bag ved sig, for så kunne hun slet ikke være i det. Så satte hele alarmberedskabet i gang. En skolegang, den almindelige skolegang, har været præget rigtig meget af, jeg ved ikke, om man kan karakterisere det som mobberi, men som udelukkelse i hvert fald. Som værende den, der blev peget lidt fingre af, fordi hun var lidt anderledes. Hun var lidt anderledes tænkende. Hun er jo det, man i dag kalder for en stor empat. Det vil sige, at så sine skolekammerater helt ind til benet. Det vil sige, hun var også den, hvor skoleveninderne de kom og betroede sig, når de var kede af det, og når de havde brug for noget trøst og sådan noget. Ikke? Men når de ikke var der, så var hun ligegyldig et eller andet sted. Og det tror jeg, der er rigtig mange af dem, som kalder sig empater, der jeg selv også, har oplevet rigtig meget i livet. Og det er ikke det, jeg vil kalde en diagnose, det er det, jeg vil kalde for en personlighed. Hvis ikke man har lært at styre de der ting, så kan man blive udnyttet af rigtig mange mennesker. Men det er en helt anden historie. Den kan jeg også komme ind på en dag, fordi at jeg har udviklet en ret stor forståelse for den verden og for den del af menneskeheden, som besidder nogle andre personligheder end det, man kalder for normalen i dag. Men for at vende tilbage til Freja, min datter, så var det jo de her angstanfald, som var det, der fyldte hele hendes dag, hele hendes verden. Og de kunne jo udløses på ingenting. Altså nogle fuldstændig hverdagsting, som det normale menneske ikke vil tænke over, det kunne udløse kæmpe angstanfald for Freja. Jeg møder så de her produkter her, vitaminer og mineraler, og det er dem, som jeg har beskrevet rigtig meget i min anden video omkring mine egne stofskifteproblemer. Det består af sådan et sæt her. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få det balanceret her op igen. Der består 3 produkter her. Den første her, det er B-vitaminer i alle mulige afskygninger. Den anden her, det er grønt og frugt, som svarer til, at vi får ca. 600 gram grønt og frugt i løbet af en dag. Og den sidste her, det er mineralerne og D-vitamin, zink og selen og alle de der ting. Så det er det, et sæt består af, en daglig portion består i. Og det var nogle produkter, som jeg selv mødte i forbindelse med min stofskiftesygdom, hvor jeg jo ændrede mit liv fra at være helt fuldstændig nærmest død, levende død, der vandrede rundt på jordkloden, til at rejse mig op fra sofaen og få energi og gå fra B-menneske til A-menneske osv. osv. Det kan du som sagt se i en anden video. Men da jeg ligesom havde brugt de her produkter et stykke tid, så tænkte jeg, kunne ved hvad der vil ske ved Freja, hvis jeg tilfører hendes vitaminer og mineraler, fordi der var jeg jo begyndt at lære det her, at hvis du er i underskud af vitaminer og mineraler, så har det en rigtig stor betydning for rigtig mange ting i din hverdag. For rigtig mange tilstande i din hverdag. Og en af de ting, som jeg lærte i det her system her, det var, at når man tager ganske almindelige vitaminer og mineraler i hverdagen, de her piller, som vi alle sammen kender, som vi kan købe i Helsekosten og Matas og supermarkeder, hvor vi nu ellers køber vores vitaminer og mineraler, så optager den raske krop kun cirka 10% af de her vitaminer og mineraler. Resten, det bliver skyllet ud i toilet, for at sige det midt. Og det var en kæmpe stor øjenåbner for mig, som stofskiftesyg, som tog ekstremt mange kosttilskud, inden jeg mødte dem her. Som i ekstremt mange kosttilskud. Vi snakker 2 pensionistæsker, vi snakker 30-40 piller i døgnet, som jeg jo selvfølgelig ikke kunne indtage, fordi at på den lange bane, så er man jo ved at kaste op af så mange piller hver eneste dag. Så det fungerede jo ikke rigtigt for mig, men så mødte jeg det her system, og det er så 9,5 år siden, og jeg har taget de her produkter hver evig eneste dag i 9,5 år, med undtagelse af en prøve af noget andet produkt i 1,5 måned, hvor jeg må konstatere, at det fungerede ikke for mig. Lige pludselig så kunne jeg mærke, at jeg kom i underskud af en masse ting, så jeg måtte tilbage på det her. Så i 9,5 år har jeg taget de her produkter hver evig eneste single dag, og har ændret mit liv som stofskiftespatient.
Men for at spole tiden tilbage til dengang, da jeg ligesom havde opdaget de her produkter her, og havde set effekten på mig selv, så havde jeg jo selvfølgelig lyst til at prøve det af på begge mine piger. Men nu tager vi kun den ene datter i dag. Og som sagt, så var det jo angst, der prægede hendes hverdag. Så jeg tog sådan et sæt her, bare ud til hende og sagde, værsgo lille skat, jeg vil gerne have, at du prøver det her. Og det gjorde hun jo så, fordi hun stod der på, at hendes mor altid prøver på at finde det rigtige. Så hun startede med at tage det produkt, og allerede efter den første uge, der skrev hun til mig, mor, det er godt nok mærkeligt, men jeg kan mærke en forandring, der er stor. Og så lod vi den ligge der, fordi at der er også mange gange det her med nyhedens interesse, og sådan noget, det skal man også lige tage højde for. Men efter et stykke tid, hun havde taget den første måned der, så tog vi så en opsamling på, hvordan går det-agtigt. Hvad oplever du med de her produkter? Og det, som hun beskrev dengang, det var, hun har altid været ret god til at beskrive sin tilstand. Det er, at jeg kan mærke, at jeg stadigvæk har angst, men jeg kan også mærke, at jeg bliver bedre til at håndtere den. Så det er ligesom om, at angsten den er gået fra at bare eksplodere ud i lys lue og ligge i fosterstilling og slet ikke kunne noget, til at jeg kan godt mærke, at jeg er i gang med at få et angstanfald her, men jeg føler, at jeg er bedre i stand til at håndtere det. Jeg føler, at jeg har et større overblik over, hvad skal der til lige nu, for at jeg kan få det her dæmpet ned på et eller andet plan. Så det var en af hendes aller første oplevelser. Og det var jo som mor, var det sådan, det var stort. Det var rigtig, rigtig stort for at se sin datter gå i angstanfald igen og igen og igen. Det er jo ikke noget, der er sjovt at opleve som mor. Så det var nogle af de første ting, hun oplevede. Derefter, så begynder hendes liv lige så stille og roligt at tage form. Hun har stadigvæk sine udfordringer, men de er ikke alt overskyggende lige pludselig. Og så længe hun tager de her produkter her, så bliver tingene håndterbare på et eller andet plan. Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor er det sker? Og min påstand, det er jo, hvis du er i underskud af vitaminer, mineraler og næringsstoffer til hele din krop, så skriger din krop efter noget. Hvis du så har nogle problematikker oven i det, så de her problematikker, de bliver jo forstørret gange 1000 et eller andet sted. Og som jeg indledningsvis sagde omkring vitaminer og mineraler generelt, når du køber og tager vitaminer og mineraler af dem, som vi kender som piller, så optager en rask krop. Vi skal huske, at en fuldstændig rask krop optager kun cirka 10% af de næringsstoffer, der er i sådan en pille. Resten bliver tisset ud. Jeg gentager det igen. 10%. For mig var det en kæmpe øjenåbner. Det her koncept er lavet på noget, der hedder NTC. Det er Nutrient Transport Concept. Oversat til fladt dansk, så betyder det næringsstof transportkonceptet. Og det vil sige, at det er et patenteret produkt, hvor man har formået at skabe et produkt for alle næringsstofferne, i stedet for at de skal igennem tarmsystemet, hvor du kun optager de her 10%, så går de direkte på celleplan. Og celleplan, det er jo, celler består jo af vand. Og de her produkter, det er sådan noget pulver her, som man blander op i et glas vand, og så kommer man til at se sådan her ud, og så drikker man det. Og når man drikker det her glas vand, så er det jo, at cellerne siger, jubi, der kommer vand ind til min krop her, og så åbner cellerne, men samtidig så har det jo tilført et patenteret produkt her, og vi snakker nanoteknologi, som gør, at selve næringsstofferne går direkte på celleplan. Kroppen tager det, den skal bruge der, hvor den skal bruge det, i det øjeblik, du tilfører det, og du optager helt op til 98% af de næringsstoffer, der er i sådan et produkt her. Og for mig var det en game changer, der sagdes for 2, fordi jeg fra at et rask menneske kun optager 10%, til at alle mennesker optager 98%, op til 98%, så kunne jeg godt regne ud, at hold da op, det er derfor, at vi oplever en kæmpe forandring på at tage ganske almindelige piller i hobevis, 30, 40, 50 stykker, hvis man skal op og have noget, der ligner det her, og så til at bare drikke de her produkter hver evig eneste dag. Så for hende, der betød det
forandring i sit liv på den måde, at hun begyndte at kunne håndtere sine problemer på en anden måde, end det hun plejede at gøre. Og der er ikke noget hokus pokus i det. Der er ikke noget med, at det er et mirakelmiddel eller noget som helst. For mig er det ren logik. Hvis du er fyldt op med de rette næringsstoffer, så har du også et større overskud til at håndtere de ting, som du bliver præsenteret for i din hverdag. Så længere er den ikke for mig. Så vi er ikke ude i, det er et hokus-produkt. Det er ganske almindelig, sund næring til kroppen hver evig eneste dag, som gør, at din krop er i stand til at optage det, den skal have hver evig eneste dag. Det her basic produkt her, vi starter lige med den her røde lille Ferrari her, som jeg lige viste, den der giver energi, det er alle B-vitaminer på alle mulige planer. Den hedder Activise. Så har vi basicen, det svarer til, at du får ca. 600 gram grønt og frugt om dagen. Og hold den på hjertet. Jeg får ikke lavet 600 gram grønt og frugt om dagen til at indtage hver evig eneste dag. Og hold den på hjertet, det tror jeg de færreste gør. Så er der aftendrikken, det er den her Restorate. Det er alle vores mineraler, D-vitamin, zink og selen og alle de der ting, calcium og så videre. Den drikker vi til aftenen, sådan en halv times tid, før vi går i seng. Og det er jo det, der gør, at vores krop kan restituere ordentligt om natten, når det får tilført mineraler. Simpelt system. Et system, der er revolutionerende, har været revolutionerende for mig og min familie på alle planer. Der ligger som sagt min stofskiftevideo derude. Jeg kommer med nogle flere videoer omkring, hvad det også har betydet for andre dele af vores liv. Jeg skal komme med den her disclaimer, at jeg er hverken læge eller sundhedsfaglig personale på nogen som helst planer, så det her, det er kun en deling af, hvad har vi gjort, hvad har hjulpet os, som har til formål at oplyse dig om, at det her, det findes. Uddanne dig i, hvad vitaminer og mineraler også kan gøre for kroppe, og bruge det som inspiration til, at måske kan du bruge det til noget, måske kan du ikke bruge det til noget. Hvis ikke du kan bruge det til noget, så lad det bare glide igennem og lad det ligge. Men hvis der er noget, der er genkendeligt for dig, så er mit liv jo viet til at hjælpe mennesker til at få et bedre liv. Fordi jeg selv og min familie har levet et liv, som har været ganske, ganske tungt. Min påstand er, at hvis ikke du har din basis i orden, så kan livet gå hen og blive rigtig meget op ad bakke. Og specielt hvis du har, jeg hader at kalde det for diagnoser, jeg hader at kalde det for issues. Jeg kan meget bedre lide at kalde det for nogle andre personligheder end normen her på jorden, eller i hvert fald her i Danmark. Vi er jo et land, som er kendt for at have afsindigt mange diagnoser på alverdens ting. Min oplevelse, men det er kun min oplevelse, og det er jo ikke noget, der er evidens for alt muligt, som vi jo skal have for, at vi tror på, at det, eller nogen tror på, at det er sådan sandheden er. Men min oplevelse er, at det i mange tilfælde handler om mangel på næringsstoffer. I mange tilfælde handler det om at have en anden personlighed, end det, der er normen. Det er det, som jeg ser, og jeg oplever rigtig meget i mine studier af mennesket. Jamen, det er måske i samfundet, at vi skal prøve at kigge lidt på, hvordan er det skruet sammen, og hvad er det for nogle kasser, vi prøver på at putte os alle sammen ned i. Hvad er det for noget mad, vi spiser i hverdagen? Hvad er det for noget mad, som står nede på hylderne i supermarkedet, som vi propper os selv og vores unger med? Jeg skal være den første til at indrømme, at jeg har været ganske, ganske uvidende, da mine børn var små. Så de har fået chokopops, og de har fået guldkorn, og de har fået fabriksfremstillede fødevarer i hobetal, fordi jeg var alenemor. Jeg havde det helt af helvede til, for at sige det mildt. Jeg havde ikke overskud til at stå og lave rigtig mad. Jeg havde ikke overskud til at dyrke min egen mad ude i haven. Så det er også en del af mig at have rejst en vej i mit liv, hvor jeg møder de her produkter her, og lige pludselig får rigtig mad ind. Det består af frugt og grønt, dyrket i verden over, er det fineste af det fineste kvalitet, det bedste af det bedste kvalitet. Og der er så meget forskning bag ved de her produkter, så det kan være et helt afsnit, men det vil jeg lade andre forklare, fordi at jeg ikke fagnørder den på den måde. Jeg er den, der oplever forandringen, og så er der andre, som kan forklare alt det tekniske og alt det faglige her bagved, og det vil jeg lade dem gøre. Der har jeg nogle fantastiske kollegaer, som kan gøre det.
Og det er her, hvor vi inviterer til nogle møder, hvor vi både har den faglige del, og vi har den oplevede del, og vi har alle mulige andre ting, som man kan blive inviteret til. Sådan in real life, ikke? Men jeg vælger at lave de her videoer her, fordi jeg vil gerne ud og nå så mange mennesker som overhovedet muligt. Og hvis det er noget, som taler ind til dig, hvis det er noget, du bliver nysgerrig på, så lægger jeg min e-mailadresse ned i beskrivelsen her. Du er så velkommen til at skrive til mig. Hvis det er noget, du gerne vil ind og kigge på, så lægger jeg linke til produkterne, hvor du kan komme ind og se, hvad består det af, hvor du kan se firmaets beskrivelse. Det er affiliate-program, det her, og jeg har arbejdet med affiliate-marked, det vil sige network marketing, i de sidste 35 år. Så for mig er det en helt naturlig del af mig at arbejde på den her måde, fordi at jeg har opdaget igennem de sidste 35 år, de bedste af de bedste produkter, der findes i verden. Mange af dem, de bliver kun distribueret igennem network marketing, fordi du kan ikke gå ud og købe dem i nogen som helst forretning eller nogen som helst steder. Og min oplevelse er, at når man har med et firma at gøre, det her kæmpe videnskab, kæmpe seriøst firma, der virkelig er solidt og gennemtestet og alt muligt i den retning. Og de her produkter, de skal jo ikke ud i en forretning. De skal jo sælges mund-til-mund-metoden. Det er jo det, at det er allerbedst. Så når du hører produkter bliver anbefalet for mig, så kan du være sikker på, at det er nogle produkter, som er i orden. Men hvis du bliver nysgerrig på det, og du gerne vil høre noget mere omkring, hvad kan de eventuelt gøre for dig? Hvad er det for nogle problematikker, du sidder med i hverdagen? Der findes jo rigtig mange produkter. Det her det er bare basissættet, som jeg ligesom viser sig. Det er det, man anbefaler hjemme. Hvis du bare i det mindste får det her basissæt, så er du rigtig godt kørende langt hen ad vejen. Så er du velkommen til at skrive til mig. Du er velkommen til, og hvis du gerne vil have, at vi snakker sammen, så jeg er rigtig meget bedst til at snakke via Messenger. Det vil sige, at vi kigger på hinanden. Jeg kan se dig i øjnene. Jeg kan stille spørgsmål ud fra, hvad vi snakker om, for at hjælpe dig mest muligt på vej i, hvad vil være godt for dig. Så er du velkommen til at skrive til mig. Det er derfor, jeg forhandler i dag. Mit liv er dedikeret til at hjælpe mennesker til at få det bedst muligt ud af livet på de bedst mulige tænkelige måder. Ud fra det, som jeg kender til, og ud fra det, som jeg selv har gjort for mit liv. Fra at have rejst mig op fra sofaen til at være pænt meget mere velfungerende, end jeg var engang. Jeg vil anbefale dig, og hvis det er, at du gerne vil prøve det, så tag kontakt til mig, og så lad os tage en snak om, hvad er det, som du gerne vil have ud af de her ting her. Der findes nemlig en variant dertil, som er den, der hedder powercocktailen. Og powercocktailen, den erstatter sådan set de her to produkter her. De her to produkter blev lagt sammen med nogle ekstra bær og frugter, så det blev til det her, vi kalder for en powercocktail. Og den har lidt andre måder at agere på, og det er der, hvor jeg gerne vil hjælpe dig til at finde ud af, hvad for nogle af de her to produkter passer bedst til dig. Fordi min datter bruger stadigvæk Basic. Hun synes, at Basic er bedst for hende. Jeg er nået til at komme over på powercocktailen, men på grund af, at jeg er stofskiftepatient, så var det en gradvis graduering, jeg skulle over på den her, fordi at som stofskiftepatient kan man godt opleve, at man detoxer rigtig meget af at lige pludselig få tilført en masse gode bær til sin daglige kost. Så derfor for mig blev det nødvendigt at lige skulle opgradere den stille og roligt, ikke bare skifte fra det ene produkt til det andet produkt. For min datter, der har hun holdt fast i det her Basic her, og det kan være så mange ting. Det kan bare være, fordi at det er bare det, hun har lyst til, og det er det, hun der mærker, der er mest rigtigt for hende. Hun har også nogle stofskifteproblematikker, ikke lige så massiv grad, som jeg har. Så det kan sagtens være også en del af, at hun vælger ikke at gå over på det her. Men hvis du bare er en frisk, rask person, som bare siger, jamen jeg vil bare gerne have det bedste og optimalt til min krop, så kan du sagtens starte ud med powercocktailen uden problemer. No problems. Men hvis du har nogle problematikker, som smager lidt af stofskifte, så skal vi lige snakke sammen. Fordi at der er ingen grund til at opleve detox for voldsomt i sin krop, fordi det er ikke særlig rart. Så jeg lægger min mailadresse, jeg lægger min datters link, og så er du velkommen til at tage kontakt til mig, hvis du har lyst til en snak. Hvis du er okay med, at vi snakker sammen via Messenger, hvor vi kan se hinanden, så er det det bedste for mig, fordi jeg så kan se dig, så kan jeg bedre aflæse, hvad er det, der skal til for at hjælpe dig.
Hvis du er mere til en telefonsamtale, så læg dit telefonnummer på, så tager vi en telefonsamtale i stedet for. Så det var ordene for i dag. Der kommer med nogle flere videoer omkring nogle flere emner, som du kan kigge på. Hvis du gerne vil hjælpe mig her. Min mission her i livet, det handler jo om at hjælpe folk til at få et bedre liv på alle planer. Og det kan være energetisk, det kan være via vitaminer og mineraler, det kan være på rigtig mange planer. Jeg har rigtig mange tangenter, jeg kan spille ind på. Og der, hvor du kan hjælpe mig til at få mine videoer ud, det er ved at trykke abonnere. Det er ikke noget, man skal abonnere. Det koster ikke noget. Det betyder bare, at du følger mig. Du kan give mig et like på min YouTube-kanal her. Hvis du har noget at spørge om, så gå ned i kommentarfeltet og spørg dernede, hvis du bare sådan har et random spørgsmål, som du synes måske kan hjælpe alle andre også til at få en større forståelse ud fra, hvad jeg har fortalt i dag. Stil et spørgsmål i kommentarfeltet. Det er også med til at sige til algoritmen, at den gerne må vise mine videoer til mange flere mennesker. Så det må du hjælpe mig på, hvis det er, at du gerne vil hjælpe mig til at komme mere frem i lyset med alt det, der er godt for os mennesker. Det er det, jeg dedikerer mit liv til. Så tak for i dag. Ha' en fantastisk dag, og vi ses forhåbentlig i næste video.